udendørs leg, som i dette tilfælde er håndbold, er meget sundt for børn, fordi de både får motion, og det er godt for det sociale for dem, og samarbejde. Vi har lejrebål her, vi har lejrebål her, vi har lejrebål her. Lejrbål for børn er godt, fordi det er med til at udvikle dem, og fordi de får et godt samarbejde, men samtidig også godt for deres pædagoger, for at de kan lære dem bedre at kende. Leg er godt for børnene og deres motorik, og de synes det er sjovt, og det er også godt for balancen.